Så er vi ved at være klar til en ny øvelse, og jeg er ved at være lidt sulten, og så tænker jeg rigtig meget på mad. Så jeg er bare en lille bit smule i tvivl, om jeg helst vil spise snegle eller burger. Hvad har I egentlig mest lyst til? Burger. Burger. Okay, så lad os lave nogle burger. Og den måde, man laver burger på øh, til paddle, det ved jeg, at øh, Morten far har prøvet før, så han kan være en burgerbolle. Han ligger sådan der. Så lægger jeg en bøf og en ny bolle. Og så skal vi være rigtig gode til at samarbejde, for så skal vi bevæge os. Transporter burgeren. Transporter burgeren, for det er takeaway. Super. Sådan starter vi med at øve. Og så start med at stille jer op. To og to. Laver nogle bøger. Så løber I ned rundt om stafetten. Eh, rundt om kejlen. Og tilbage igen, og så er det den næste tur. Og nogle gange, og i dag er faktisk sådan en dag, så er jeg ekstra meget sulten. Så der kan jeg faktisk godt spise det, der hedder en Big Mass. Og man kender den godt. Den er fået på førende familierestauranter. Og den består af tre stykker brød og to bøffer. Så det kan være, at vi har en god underbolle og en bøf og en bolle og en ny bøf og en bolle. Kan I komme sikkert rundt om kejlen med den? Lad os prøve. Banke, banke, bøf! Denne øvelse kan selvfølgelig varieres med flere udfordringer med, at man skal rundt om kejlerne. Man kan lave den som stafet i flere hold. Hvem kommer først og alle mulige variationer. Næsten alle synes, det er sjovt at lege. Burger.